Nå, der er pakket, og vi er klar. Tøj, snacks, dyne. Så venter vi op på, Rikke hun kommer, og så skal vi afsted. Det står meget godt. Ja. Hej. Filmen? Mm. Ja. Hej. Hvad skal vi sige? Det var ikke på vej afsted. Hej vloggen. Nu er vi på vej afsted. Vi har lavet et lille hold her, inden vi kører over broen. Jeg sidder og får mig en lille Redder og med en lille cola. Og vi kan lige hurtigt vise nogle af de snacks, vi har købt. Her der har vi først nogle kernefri røde druer og ærter. Danske ærter. Det er lidt lækkert. Og min mors hjemmelavede cookies. Det er lidt lækkert. Ej, var det hjemmelavet? Ja. Cute. Er det ikke lækkert? Jeg troede, det var at købe. Det var sgu hjemmelavet, du. Ej, perfekt. Min far var meget presset over, at vi skulle have så mange cookies med. Jeg elsker. Nå, ej. Og vi har alt vores lort om bag. Kan man vise det? Mm. Kan du faktisk? Er det ikke smart? Den er fed. Jo. Hej. Hej. Så kan man lige se det her. Ja, det er skidt. Så nu er den indstillet godt nok. Ja, så er jeg på broen. Nu er det videre på broen, og så kører vi en time over Fyn, og så lander vi i Skanderborg i eftermiddag. Klokken er faktisk allerede 1. Klokken er allerede 1. Vi er der måske klokken 3-4. Ja. Så Vi er let's go, og vi kører vores Smukfest playliste as usual. Ja. As usual. Hej hej. Hej hej. Og det bliver faktisk okay kvali. Nå, hvad har du at sige til vores indkøb? Status er, at vi er kommet til Skanderborg og simpelthen har fået handlet ind for Små 1000 kroner. Men ja. og bilen er klar til at blive læsset, og nu skal vi snart i kærligheden og Giv den max gas. gas. Ja, så ind med det. Ind med det. Ja. Måtte vi tage kurven op i bilen? Ja, men det væltede lige, vi kom kørende. Altså, vi kørte kun 80 på motorvejen, 80 stykker. Mere kunne man ikke køre. Hej. Hej. Så er status, at vi er kommet frem til huset. Og vi har lige købt en lille flaske vin og får også et lille glas vino. Skål. Skål. Og nu venter vi på, at de andre kommer. Og så skal vi ned og aflevere bilen og alkohol. Og så skal vi tilbage, have lidt mad, drikke lidt drink. Og så skal vi i kærlighed. Så skal vi videre. Og se hver aften den bringer. Hej hej. Sådan. Så skal vi lige taste det første sted, som er burger and fries i kærligheden. Og vi har købt chicken tenders og en chicken burger. Ja. Det er så godt, Alma. Rigtig god. Er den ikke god? Så bliver der sgu lavet morgenmad. Det gør der sgu. Oven på de groser. Not. Ikke så slemt til mig, men måske i morgen. Måske i morgen. Det er lidt lækkert. Og nu skal vi ud på terrassen og nyde det gode vejr. Hvor hyggeligt. Og en lille kaffe. Kaffe. Og flot solskin. Kælder. Martin, ja? Hvis mig og Rasmus og far, vi står i kælder, Ja. så er det jer, der får Vilbert handle med. Det tror jeg helt sikkert.
Han vil ikke blive bange. Han har da også fået penge for, da han var lille. Det ser godt ud, det der, I laver. Ja. Nej, men du vil lave et eller andet med det der. Er det bare til dig selv, eller hvad er det meningen? Ja, det er til mig selv. Ja. Men da bare lige følge med, så er det bare det hygge. Ja. Det er hygge. De damer, hvis vi lige laver den her, så kan vi holde fri. Så får vi en 100-lap snøde for sig. Filmer den? Godmorgen og velkommen til vloggen. Så nu her, der sidder vi og er i gang med at skære løg. Og Alma her med baggrunden. Og drengene herovre skal lige filme herover, hvordan det ser ud. Behind the scenes, inden vi skal åbne. Pasta eller pasta? Pasta. Lab. Du kan ikke passe den. Jeg hoster sådan. Ja, det er ham. Ej, det er dig, der har ikke åndet, som om Ej, du jeg vil lyder sige som op. Kan du ikke lige sige det? lige ved at brække dig. Nej, jeg tager begge klipper. Alma, hun siger til mig i morges, da vi vågnede, hvem er det, der hoster så sindssygt voldsomt? Det var ikke mig, det er mig. Det lyder kraftigt, som om der er en, der er ved at brække sig. Det er også. Ude på lukken. Jeg hører ikke, der var et bad, så der bare stod... Ej, Martin. Og så prøvede du at skyde den over på Thomas. Ja. Nej. Ja. Jeg gider ikke, når jeg har sådan noget. Hvad er det, du laver nu? Skulle du ikke være med? Du sagde, vi først... Du sagde, vi holdt pause, når vi var færdige med det her. Ja, nej. Og så sender du en hel bøtte til os. Starter vi? Du ligner sådan en tv... Hej. Så står vi lige her i skoven, bøgeskoven. Og lige bag mig her, der ser vi bøgescenen. Og vi har lige været op og lægge vores alkohol i madvognen. Vi skal arbejde i en madvogn, der ligger lige om bagved der. Ja. Og så ellers så er der bare alle de andre, og det er jo sådan virkelig stort. Der er jo også sådan heromme bagved og hele vejen rundt, og så det er virkelig stort. Men her er bøgescenen, og det er der, hvor alle de seje kunstnere spiller. Kom med. Det her er... Jeg kan filme dig. Nej, kan vi ikke lave en... Vi kan også lige lave en, hvor vi vender den om bare mod os. Jeg filmer den med. Ej. Nå. Sige. Okay. Filmer den. Det er fordi, jeg filmer. Vi filmer. Det var sådan en hyggevideo. Vil du være med? Jo. Bare om det... Ja, altså det er seriøst bare for sjov. Filmer den, Alma? Ja. Opdateringen, det er, at vi er i kærlighed, når vi har fundet nogle virkelig søde, dejlige Rikke, hun kan godt lide at være ægte vlogger. Jeg er ægte vlogger. Ja. Rikke har fået nasty feeds. Ej, ja. Hvad er det? Det er sgu da den der, du købte, vi var i... Kan du ikke huske, da vi var på Kreta, hvor du... Den gik i sprøjtdykker. Og en eller anden sten, der var flækket på den. Jeg har jo det billede, hvor du skal lige kigge på. Kom nu Jeg skal puste den lidt mere op. De skal jo ikke lægge den sådan dernede. Altså, skal de bare have vand i den og lave Jeg ved ikke, hvad de laver. Hey vloggen! Så lige nu der sidder vi her i Mark 1 sammen med tøser. Men vi sidder her i Mark 1, og det er rigtig hyggeligt. Det er så hyggeligt. Og virkelig flot udsigt her. Dejligt vejr, lummert. Jeg har taget dejligt vejr, lummert. Jeg har taget en flaske rosé med. Vi skal... Og vi kører alle sammen. Alle andre tre kører en grøn. Og man ved, det er Almas yndlings. Ja. Jeg har den jo på coveret. Og vi skal op i noget camp lige om lidt. Han havde lige taget hele græstørven op med nede fra bunden af og skulle lige bamse rundt i det. Vi skal snart op, der er en der er drone med, vi skal snart op og møde nogen i noget camp.
og hygge med dem. Og pigerne i Mark 2, pigerne de skal have for første gang i deres liv en panda bong. Må vi se, det glæder Krause til, hun skal op i en stylte. Ja, det kræver, der er nogle fyre, der gerne vil løfte jer op. Ja, og det vil de gerne med dig, Krause. Nice. Ja. Ikke med Mille, eller hvad? Jo, også med Mille, men jeg kunne godt se, at Mille hun vil være sådan, det skal ikke. Det gjorde også lidt ondt, fordi man fik lidt skram. Hvad betyder panda bong? Det var bare opdatering herfra. Vi ses vloggen. 2 her med... Vi liner bare op, jo. Chokost. Coming up. Ja, det er meget lækkert her på bordet. Nej. Det er også fint. Og så er der noget flere. Ja. Så. Se den der første bil dernede. Lækkert. Lækkert. Og vi kører i Ost. Hej. Så er det dagen derpå, og vi står og smører rugbrødsmadder til de hårdt arbejdende folk. Thomas, skal du være med i vloggen? Okay. Det er du. Der er gang i køkkenet. Der er sgu gang i køkkenet. Mutter her står i. Kommer en fire. Tak. Ja. Ja, tak.